alle sammen. Velkommen. Er vi allerede i gang? Altså, hopper jeg hele tiden ned i den forkerte, eller? Det tror jeg. Det er vores nye let's play. Vi har været lidt i gang, fordi den her platform har vi brugt 2-3 timer på at bygge, altså bare selve... Ej, time. En dag i hvert fald. En dag, hvad mener du? En dag I Minecraft eller i virkeligheden? i virkeligheden. Ja, okay, vi var så også inde ude. Vi skulle også lave mad, og så har vi også minet. Det tog hvor lang tid. Og vi har gulerødder og det hele jo. Ja, så vi har været i gang. Så det her, det skal også nok vores bygge let's play. I can hurt you, spider. I can hear you. Can you hurt me? Og vi bygge masser af ting op her. På den her kanal. Også nye. Også nye. Rigtig dejlige kanal. Dejlig kanal med alle vores seere og... Jeg kan se dig skelet. Jeg kan også godt se dig, Muffin. Er det ikke lidt det samme? Nej. Jeg spiser et spider-eye. Jeg bygger videre på kronen. Er det i orden? Ja. Vi har tænkt os at bygge en by herovre på den her. Ja. Og det her, det er hvad vi har nået på en dag. Hvis du også lige vil gå ind og vise... Ja, jeg går lige hen og viser alt om, hvad det er. Jeg kan lige finde det. Hey. Hej. Hey, du skal også se min hyggekrog, som jeg har lavet. Ja, så kan man sidde her, lys der kommer op fra himlen. Ja. Kigger ned i det dejlige vand med dejlige fisk. Der er ikke og så er der lidt mad heri. Hey, du har taget gulerødderne. Upsi. Det er til, hvis der man lige sidder... Vi skal også lave tv der. Ja, det er... det er mig, der lidt har bestemt det. Altså vi har lavet sådan nogle bestemte koder, så hvis vi siger, jeg er i 5.1, så er det fordi, at den her, det er en 5x5 mine, og det er 1'eren af dem. Vi har for eksempel 6.1, altså... IP'en kommer i beskrivelsen, når det er, når vi er helt færdige jo. Men vi er langt væk. Ja, så kan I komme ind, og så kan I kigge, hvordan I synes serveren er, og... Vi elsker den virkelig. Den er fucker lækker. Vi er helt selv herinde. Ja. Ikke IP nu. Det er nok det server. Den er god. Ja. Står der egentlig i vandet? Nej. Og så er det 6. Altså jeg har fundet på at navngive stederne, fordi så ved vi, de jo ting må findes her. Det er jo det her, hvor vi sover. Jeg har også netterportal. Det har vi også. Selvfølgelig har vi det, altså. Vi er jo ikke klodsans og illegale. Ja. På et tidspunkt stod der en pig, der var hoppet igennem netterportalen. Det var 0. Pigman. En dejlig pigman, ikke? Og det var den der nede, vi var i gang med at lave en let's play til den mindst. Husker du at tage tid? Nej, må jeg låne din iPhone til det? Du kan se dernede. Ja, men jeg kan ikke. Ja, det var ikke det, hvor vi kunne skrive. Hvad? Ja. Ja. Og jeg gemmer på min helt nye bærbar. Den er vildt fed. Lige nu der kører jeg på... Det gør du også i Hunger Games. Ja. Jeg kører 80-90 fps, når jeg optager. MSI G60 i processor. Det har du lavet en unboxing på din egen kanal. Nej, et review. Et review, så. Nå, jeg vil lige gå rundt og vise alting. Vi har også en bro. Ja, den store bro. Mens jeg kan bygge på krogen. Og broen. Så har vi den her store bro. Den dejlige dreng. Den er eddermame stor. Det kan jeg godt sige. Ew. Den er hvor stor.
Det var lige lovligt. Så har vi vores forfarm. Mm. Ja, jeg troede, der var zombier i verden, man kunne i går, men det kunne de ikke. Vi kan godt lide gul her. Og de har... What the hell? Der er mange gule får. Jamen, jeg skal bruge det. Nå ja, vi bruger gul rigtig meget. Gul er en pæn farve. Kan du ikke lige klippe dem? Nogle gange kommer en bio til at klippe den, knip den. Det kan da også være hyggeligt. Det er nu ikke helt hyggeligt. Det er mere måske lidt rigtig hyggeligt. Ej, det er slet ikke hyggeligt. Det er kun frækt. Du er fræk. Nej, det ved du godt, du er ikke også. Bio? Ja. Du er fræk. Din stramme dreng. Jeg vidste ikke, at jeg var stram. Det er du godt nok. Du er godt nok stram. Ja, det. Hey, kan du lige hugge noget jungletræ til mig? Og det her, det er vores udkigspost. Den er dejlig. Den bygger vi som senere ting. Og det var så faktisk den. Pas nu på, det rammer forkert. Det skal bare falde ned. Og så springer man sådan der. Og så tænker jeg, hold kæft, det var sgu da tæt på. Ja, det var Du er rigtig tæt på. Og hvis I lagde mærke til noget der, skriv det ned i kommentaren. Melons. Det var den farm, jeg byggede. Mega mange moraller. Vi smadrer den med et sværd. Ved du godt, det er faktisk svært at gøre, hvis det så det går hurtigere. Ja. Det er jo også et sværd. Det kan jo skære alting over. Jeg er stadig i gang med at bygge kronen. Og det var vores første hus. Eller det var ikke vores første hus, det var vores nummer 2. Vi er bygget. Og så kan man kigge ned til foran her. Vi er lukket af til det der var clean. Og nu går vi til det sidste stykke, vi har lavet herovre. En del af det her vil nok blive til byen, hvor vi bygger huse her og sådan noget. Altså også nogle huse op på vores spritnye platform. Den er kæmpe. Det ser mega monster stå ud hernede fra. Når der er ovenpå. Så er det bare en lille bitte. What the? Det var vist bare et bedre skildtøj, der skød efter. Det her var vores første hus. En tools, ressourcer. Ja, ressourcer nu. Hey, du ved godt, vi har Labby herinde i vores gamle test. Har vi Labby? Ja, der har vi Labby. Okay. Okay, så. Og så har vi også den tidligere kaldte dødtest. Dødtest. Det var da vildt. Altså, det var da et vildt navn, synes jeg. Det var det, jeg kaldte den, fordi at når det var, man jo skulle dø fordi vi ikke havde så meget mad. Ja, så må man lige ind i dødtesten. Men sådan fungerer det ikke mere. Vi har mad. Eller vi har meget mad i hvert fald. Og det var vores første rundvisning. Jo, vi har blåt får. Yay! Jeg har 2 blå får. Kan du lige tage noget reed med? Ja. Og så skal vi bruge et blåt får med et gult får. Sej kombination. Det kommer ned nu. Det kan ikke til at blande. Det er flot. Okay, vi skal skynde os. Vi skal nemlig til at runde af. Runder det bare her, så starter vi næste der. Stop. Nej, vi skal lige kombinere et blåt med gult. I får at se, hvad der sker. No. Det kommer et blåt for. Okay, hej. Vi ses i næste episode. Hej.